mit navn er Holger. Og ja, vi har lavet en masse ting her. Og det her er altså vores by. Der er mange forskellige huse, og ja, vi har også et fængsel herovre, hvor alle de der skodder kommer ind. Balder. Nej, Holger. Jeg har fundet en vej ud. Jeg er lige glad. Og her er vores markedsplads. Her er vores... Hvad er det lige sket her? Det var vores gamle... bunker. Og her er vores heste. Stand ting er strakt i noget. En masse heste i. Og ja, så er der egentlig ikke sådan... Jo, så skal jeg lige vise det bedste hus, vi har. Det er så det her. Masser af gode ting her. Og